pudse jeres æg, da I var små? Jo, det var jeg gjorde. Hvert år til påske, ikke? Så hentede min far 40 æg ude fra hønsen af. Og så pudsede vi, til de var helt røde i hovederne. Ej, det var så hyggeligt. Ej, havde jeg styr, da I var små? Lad os nu koncentrere os om æggene, ikke? Ja. Så er det dig, Thorkild. Jeg gider ikke. Ej, kom nu. Alle de andre har pudset deres. Altså, hvis Thorkild nu ikke har lyst, ikke han. Jeg skal nok puste det æg. Ej, Thorkild. Der sker slet ikke noget. Ej, du gør det helt forkert, Thorkild. Thorkild. Du gør det helt forkert, Thorkild. Du gør det helt forkert. Lad nu Thorkild selv, ikke? Jamen, jeg har da aldrig set nogen være så dårlig til at puste æg. Prøv nu at se. Nu skal jeg vise dig, hvordan man skal gøre. Hanne. Nej, lad lige være, Stefan. Thorkild, hvis du nu... Nu er du kraftet med kæft, Kalling. Bare glem det, Thorkild. Der er noget galt med det æg der. Jamen. Stefan, gå lige væk herfra. Kom, skat. Kom. Hvad skete der? Ja. Prøv at se, det ser helt mærkeligt ud. Skallen også. Du kan sagtens have pudset det æg der, Thorkild. Selvfølgelig kunne du det, mand. Det er en syg høne, der har lagt det æg der. Ja. Prøv at se skallen, mand. Den er sgu da også helt underlig. Ja, det skal du bare glemme det der.